Vi er selvfølgelig samlet her i dag for, og ja, jeg ved det ikke med YouTube, vi er lige i gang med at lave en video, ikke? Det her, det er munke Mogens, det her, ikke? Det er munkesvinet, og munke, det er munkes lækkerhed, og munke, vi skal lige huske en indskudsætning, før vi åbner den her. Vi skal lige huske, før vi åbner den her, at vi åbnede jo fra munke, der åbnede vi jo I Can Play a Pig, ikke? Og der fik han jo Rekelme, Inzaghi og Puyol ind i den. Og det var fucking lort, ikke? Række watch på Twitch. Det gør du bare, ikke? Prøv at høre. Nu skal munke have noget lækkert. Og grunden til, at vi lige trækker den lidt, det er fordi, at videoen skal gerne lige være 2 minutter, du ved, ikke? Vi åbner lige om lidt. Vi skal have Ginola, det er den bedste. Og så Ginola, Di Natale, eller ham der, Pelé der, Abide Pelé, eller Cordoba. Det er en af de gode viser. Vi åbner. Her lykke til munke. Skal han have noget lort igen? Vi kører den. På vand, på vand, på vand, på vand, på vand. Prøv at trykke 1, hvis du går den der. Okay, vi åbner nu. Vi lukker øjnene, og de nogle er lige her. Kom. Den første, det er Solskjær. Han er jo lækker, jo. Og den næste, Cordoba. Og Campos. Okay, Cordoba er helt syg. Cordoba, den er helt, helt syg. Den er gigantpæs, den er stadig god, den er helt syg, den er faktisk Cordoba. Lad os lige se den, hvad koster den? Cordoba, hvad koster den? Den er helt hjernet død. 400.000, det er kæmpe profit, han har lavet der. Kæmpe, kæmpe, kæmpe profit. Ja, han er så god, Cordoba. Ja, prøv at se, hvor hurtig han er. Shit, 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 det er lækkert. Det er altså, inden der er dag 1 med Cordoba, så er det altså bare ren misekat. Tillykke til det, munke. Munkesvinet, fandme lækkert. Kan vi få noget klap i chatten for munke? Kæmpe win, baby. Win i missen. Med for lov. Munkesvinet. Det er fandme lækkert, det her Cordoba. Han er fucking god. Han er ikke så høj, men 86 pace, det er stadig lækkert på det her tidspunkt af FIFA-heden. Kæmpe, kæmpe lækkert. Tillykke til munke S. Nu skal vi ind og connecte noget proklops. Fremragende. Klap i missen til munkesvinet. Fremragende content på kanalens. Fremragende content. Hvad er det bedste i verden? Okay, Storm 5 kroner. Fandme det. Tak for Storm. Kom lige med i videoen. Vi siger tak til Cordoba, og ind kommer en gedemis. Kæft, det er jo inden der. Okay, jeg er det godt, du har. Hey.